Vi kan forstå, at du har været involveret i en lidt uheldig episode i dag. Det er din skyld. Jeg har aldrig overset noget før. Aldrig. Skru på lysevagten, det er Alexander. Prøv at kigge på min hånd her engang. 5,4 milligram aktiv lyse. Jeg vil godt bruge noget supervision, tror jeg. Ja, der kommer. Godmorgen. Jeg er neurolog her på afdelingen. Camilla, Det var noget akut. hvad mener du med akut? Altså, jeg har det seriøst fint. Jeg kan ikke komme ind i patientportalen. Den plejer at komme op igen lige om lidt. Altså, det sagde jeg jo også til dig. Det med nakkestivhed. Nej, det sagde du ikke noget. Jeg kaldte dig ind, fordi at jeg havde observeret nakkestivhed. Lad os nu lige lade det der skyldspørgsmål ligge et øjeblik, ikke? Hvordan kan du have så alvorlig en mistanke og så ikke gøre noget? Det var dig, der sendte ham hjem. Hvor stor er risikoen ved at åbne op? Der er 80% risiko for, at vi får hver blødning ved en operation. Så er der stadig håb. Det er det, du siger, ikke? De er til dig. Kærligheden er stærkere end død. Undskyld, har du tid nu? Ja. Jeg kommer nu.